små 14 dage siden, der var jeg til menighedsrådsmøde, og der blev jeg bedt om at holde en andagt. Og den der andagt, den slog faktisk ind hos mig selv, og jeg kom til at tænke meget på de her ord, som jeg læste. Og nu tænkte jeg, at nu der er anledning til at prædike her i dag, så vil jeg gerne dele det med jer, som jeg synes, at jeg fik ud af den andagt der i det menighedsrådsmødet. Og vi skal læse fra Titus brev, kapitel 2, vers 11-13. Og vi læser det i Jesu navn, men jeg bliver stående, og jeg andre bliver siddende. Der står sådan her, Titus kapitel 2, vers 11-13. For Guds nåde er blevet åbenbaret til frelse for alle mennesker, og opdrager os til at sige nej til ugudelighed og værtslige lyster, og leve besindigt og retskaffent og gudfrygtigt i denne verden, mens vi venter på, at vores salige håb skal opfyldes, og vores store Gud og frelser, Jesus Kristus, kom til syne i herlighed. Amen. Lad os bede sammen. Herre, vi beder om, at du må velsigne det budskab, som vi skal være sammen om nu, og give os, hvad vi trænger til. Vi beder dig om, at du må være ved hos os med din hellige ånd. Amen. Med de her korte sætninger, som vi hører fra Titus brev, der får Paulus lært os noget uhyre vigtigt. Og jeg vil gerne koncentrere mig egentlig om det første vers her i vers 11. Ordene Guds nåde, for Guds nåde er blevet åbenbaret til frelse for alle mennesker. Det rummer alt det, som Gud har gjort for os. I få ord så får han sagt, hvem Jesus Kristus er. Han får sagt, hvorfor han kom. Han får sagt, hvilke velsignelser vi fik givet ved hans komme. Og så fortæller han os, at han kommer igen i herlighed. Der er en rigdom i de her ord, som er så koncentreret. Og det ord, vi hører, og det løfte, som vi får givet, det er ikke topsnak, ikke kløgtigt opdigtede fabler og fortællinger eller tankespil. Det er noget af det, jeg gerne vil prøve at komme ind på her. Apostlen fortæller os, at Gud har vist os, hvor højt han elsker os, ved at bruge et vigtigt kommunikationsmiddel. Guds nåde er blevet åbenbaret til frelse. Gud, han taler til os gennem sin nåde. Og ordene til frelse, det viser os jo klart, at vi mennesker i os selv er uhjælpeligt fortabte. Og vi kommer til kort, når vi engang skal stå foran den hellige Gud, hvis vi gjorde det selv. Og netop derfor, så har Gud jo i sin nåde sendt os en frelser, Jesus Kristus. Og kun med hans kors, så er der frelse, håb og hvile for os mennesker. Og Guds åbenbaring med os er derfor en åbenbaring af, hvor højt han elsker os. Han kommunikerer for at vise os, hvor højt han elsker os mennesker, ved at han selv er kommet til os. Ikke kun til en bestemt tid og et bestemt sted i Israel, men også i dag, så kommer den levende frelser ind i vores kultur, vores sprog, vores tid, det sted vi er, for at vi kan forstå, hvem han er, og hvad han vil gøre for os. Det drejer sig ikke om, hvad vi kan gøre for ham. Fordi han er kommet til frelse for os mennesker. Så det drejer sig ikke om, hvad vi kan gøre for ham. For det er ikke en præstation at blive kristen. Gud vil gerne fortælle os,
der er hvile at få ved Jesu kors. Og den almægtige Gud er derfor en Gud, som bøjer sig ned til os mennesker. I Jesus, der finder vi Gud selv, som gav afkald på sin ophøjede guddomsskikkelse. Han tog en tjenerskikkelse på, og så blev han menneskelig. Og da han var trådt frem som et menneske, så ydmygede han sig og blev lydig ind til døden. Ja, døden på et kors. Sådan som vi læser om det i Filipperbrevet kapitel 2. Vi har lige læst fra profeten Esajas, og det var jo den prædikentekst fra kapitel 12, der skulle være prædiket over i dag. Jeg går ikke ind i den, men jeg vil gerne sige, at profeten Esajas udtrykker i Gamle Testamente hundredvis af år før Jesus kom, hvordan Gud ved at give os sin søn bøjer sig ned til os mennesker. Hvis vi læser i Esajas bog, kapitel 9, vers 5, så lover Gud os, at et barn blev født os, en søn blev os givet. Og hvor fantastisk det er, og hvor radikalt det er for den almægtige Gud, så kan vi læse videre i Johannes evangeliet, i evangeliet kapitel 1, vers 14. Og der står sådan der om den samme begivenhed. Og ordet blev kød og tog bolig iblandt os. Og den identitet med mennesket, som ordene her beskriver, det er så fuldkommen uden for, hvad man kan sige, for guddommelig kategori, som mind-blowing, når det, at Jesus han kom herned, det udtrykkes ved, at ordet det blev kød. Der står ikke, at ordet det blev et guddommeligt menneske. Der står kød, og det ord, det er Gamle Testamentets almindelige udtryk for det specielt menneskelige i modsætning til det guddommelige. Ordet blev kød. Prøv at tænke, hvor helt uden for kategori det ord det er, når vi taler om Gud. Et menneske er kød og blod. Det er i Bibels betydning et menneske, som gennem syndefaldet er skilt fra Gud. Ordet blev kød og tog bolig iblandt os. Og vi kan læse i andre evangelier, Matthæus evangeliet kapitel 16, vers 17, der siger Jesus, salig er du, Simon Jonas' søn, for det har kød og blod ikke åbenbart dig, men min far, som er i himlene. Prøv at lægge mærke til her, kød og blod, det er det rent menneskelige, det syndige menneske. Det kan ikke se, hvad der er Guds, det skal åbenbares ovenfra. Og vi kan også se, at da Jesus i begyndelsen af sin gerning her på jorden blev døbt med Johannesdåben, så er det også et udtryk for dette. Han, som var fra begyndelsen, han antog den kødelige tilværelse og gjorde sig til ét med mennesket for at kunne frelse. Og når vi ser frem på Golgatas kors, så ser vi kød hænge der i skikkelse af Jesus. Der har aldrig været et mere syndigt menneske, end det, der hængte på Golgatas kors. For der bar Jesus af vores synd og skyld. Ordet blev kød og tog bolig iblandt os. Guds nåde er blevet åbenbaret til frelse for os mennesker på en fuldstændig mindblowing måde, altså fuldstændig
uden at vi forstår og fatter, hvor stort det egentlig er. Og vi kan sige, at her, der skete der det umulige for Gud på Golgatas kors. Ordet blev syndigt kød på Golgatas kors. Og at Gud han bøjer sig ned til os, det betyder derfor ikke, at det han gør, det er at henvende sig til os i uforståelige teologiske formler, eller i vanskelige og hemmelige udtryk, som kun nogle få udvalgte kan forstå. Gud kommunikerer omhyggeligt med os på en måde, hvor han gør alt, hvad vi kan forstå og tage imod. Han gør brug af menneskelige situationer for at forklare og udtrykke sandhed om sit rige, som egentlig burde være uforståeligt for os mennesker. Kristendommen, det er ikke noget, der kun forstås af dem, der har læst meget og forstår meget. Selv et barn forstår kristendommens dybeste hemmeligheder. Fordi Jesus han er kommet ned til os og forklarer, hvad det vil sige at være et barn i Guds rige. Og om lidt, så skal vi fejre, at verdens frelser blev født. Der er kun nogle få dage til. Og det var jo mennesker midt i en almindelig arbejdssituation. Hyrder på en mark, der lige pludselig står med det her enorme budskab. Og Jesu fødested, det er der absolut ikke noget ophøjet ved. Det kalder snarere på medlidenhed hos dem, der ser det. Og det budskab, som Jesus han giver os, jamen så kan vi jo læse i evangeliet, hvordan han møder mennesker i alle former for normale situationer. Han møder dem, når deres slægtning er døde, når folk de er syge og trænger til hans hjælp. Jesus han møder mennesker ved bryllupper. Han møder dem, når de er ude at spise. Han møder dem, når de arbejder som fiskere, eller bønder, eller sælgere, eller soldater, eller præster. Han møder mennesker, når de beder til Gud. Når mennesker føler sig ophøjet over alle andre, eller nedtrykte og som de laveste af alle. Han møder mennesker, som er blinde. Han møder fattige, han møder rige. Fordi Jesus, der er Guds nåde blevet åbenbaret til frelse på en måde, som vi mennesker kan forstå. Og ved at gå ind i vores menneskeliv og lade frelseshistorien ske lige for øjnene af os, ja, så kan vi begynde at forstå det uforståelige, at Jesus har givet sig selv hen for os, for at forløse os fra alle vores synder. Og det, som skiller os fra Gud. Og at alle de, som tror på det og tager imod det til frelse, de vil også blive løskøbt og frelst. Fordi vi kan se på vores frelser, som hænger på Golgatas kors, som syndigt kød for vores skyld. Det er mine synder, der hænger der. Jesus, han er vores forsoner. Han gav sig selv hen for din skyld, for at du skulle blive ren og retfærdig i ham. Og det er Guds kærlighed og Guds nåde i aktion. Og tror du og tager du det imod, at det gælder for dig, jamen så har du også Guds løfte, at du gør det. Fordi så er du ren og retfærdig, ikke for dine gode gerninger skyld, men på grund af ham, som hang der på Golgatas kors, og som du i tro har taget imod. Og for at nævne lidt om
dengang vi arbejdede som missionærer i Kambodja, så vil jeg også sige, at for os, som skulle give evangeliet videre i Kambodja, jamen så blev det enkle budskab om Jesus en velsignelse. Fordi ser man på det, så kan man undre sig over den vækkelse, der sker, når man tænker på, hvor vanskelige betingelser formidlingen af Bibelens budskab havde i og har i Kambodja. Da vi kom dertil i 2003, så var der ikke engang en sprogskole, man kunne gå på. Der måtte vi selv prøve at fiske sproget op, ikke sandt? Vi har en bibel i Kambodja, en gammel bibel, og den er ikke oversat fra grundsproget, så vidt jeg kan se. Den er oversat fra King James Bible. Det er simpelthen engelsk bibel, man har oversat. Det er det nærmeste, vi får ved Bibelens budskab. Det er en udmærket oversættelse til King James, men det er bare ikke grundsproget, den er oversat fra. Og den er skrevet på et teologisk sprog, som, hvis vi klager over Bibelens budskab her i Danmark, så vil jeg sige, at det, man ser i Kambodja, det er altså langt, langt værre. Masser af de ord og udtryk, der bruges i Bibelen, de er fyldt med buddhistisk eller hinduistisk indhold, som man skal sige fra, inden at folk de forstår budskabet. Og det teologiske sprog, som man har i Kambodja, det er vanskelig forståelse for. Det er vanskelig forståeligt for mine mand. Det er sådan et andet sprog, man bruger, når man skal tale om det teologiske. Det er ikke det almindelige sprog, som vi normalt taler, men man taler der. Der skal bruges nogle andre ord, fordi det er så ophøjet, det der sker, så man skal bruge nogle andre ord. Og Bibelens budskab, da vi kom til Siem Reap i 2010 og mødte de forkyndere, der var der, og de menigheder, der var der, ja, så kunne vi jo se, at de fleste af det var præster og forkyndere, som kun havde lært meget lidt af, hvad Bibelen det var. De havde lyttet til radioudsendelser, der var blevet sendt rigtig mange radioudsendelser til Kambodja, og det havde folk taget imod, men det er jo begrænset, hvor meget man lærer teologi ved at lytte til radioen. Og en del, de var kommet fra flygtningelejre, og hente noget til Bibelen, men altså da jeg lavede en undersøgelse af, hvor meget præsterne og forkynderne egentlig kendte til Bibelen, og det kan være, at I har hørt det før, men nu siger jeg det igen, der fandt jeg ud af, at faktisk så var det i gennemsnit kun 6 af Bibelens bøger, som var kendt så meget af præster og forkyndere, at de kunne bruge dem til forkyndelse og undervisning. Altså de kendte sådan hver især 6 af Bibelens bøger, de kunne bruge. Og da vi startede med bibelundervisning blandt præsterne, så var Romerbrevet, det var for eksempel noget, der stort set var totalt ukendt for de her folk. Så der var noget at gå i gang med. Og så er det, jeg har min pointe her, at det er utroligt, at evangeliet det slår sig godt igennem i Kambodja, når der er alle de vanskeligheder. Og man kunne frygte, at der ville ske det samme med kristendommen, som der er sket med for eksempel buddhismen i Kambodja, at den ville blive ændret til ukendelighed og drukne i overtro, folkereligiositet og forfædredyrkelse. Men det er ikke sket med budskabet om Jesus. For på trods af alle de her vanskeligheder, og på trods af, hvor vanskelig formidlingen af budskabet er, så er den enkle fortælling om Jesus, som åbenbar Guds nåde til frelse for os, ved at komme herned på jorden og leve og dø sammen med os. Det er noget, der slår igennem i Kambodja. Hvad er en ægthed over evangeliet, som man ikke finder andre steder? En levende sandhed, som står i stærk kontrast til en religion som for eksempel buddhismen. Her er der noget, vi kan forstå, har jeg hørt fra rigtig mange, som er blevet kristne. Her er der noget levende, vi kan få kontakt med. Og på trods af alle svagheder og teologiske mangler, så modtages det enkle budskab om Jesus i Kambodja.
gennem forkyndelsen, gennem radioen og gennem projekter, som udtrykker Jesu kærlighed til mennesker. Og det er det, som er kristendommens styrke. Prøv at tænke på det. At Guds nåde er blevet åbenbaret til frelse for os mennesker. Tværs gennem kultur og tid og sprog, der kommunikerer Gud med os gennem Jesus, den levende frelser. Og i et land som Danmark, hvor vi har kendt til evangeliet i mange år, ja, 1000 år, så er det måske ikke den store nyhed mere. Man kan godt føle sig lidt træt måske nogle steder. Men i et land som Kambodja, der er den friskhed, der er over evangeliet. Og det, at det er noget levende, man kan komme i kontakt med, og som viser sig som noget, man kan tage fat i og se, at her er vi sammen med Jesus i vores fællesskab. Det er noget af det, som rigtig mange de tager imod til frelse. Jesus, han gør det uforståelige forståeligt for os. Det er ikke et spørgsmål om at bruge fine og vanskelige ord, som kan overbevise folk. Det er ikke magtanvendelse eller snedighed, som vi skal bruge. Vi behøver ikke at leve i uvished og tilbede en fjern Gud, vi kun kan håbe på er os nådig. Fordi Bibelens enkle ord om Guds søn, der kom til jord for at frelse os, det er det, der slår igennem. At Jesus valgte at gå uden for alt guddomskategori og komme hjem ned på jorden sammen med os. At ordet blev kød og døde på korset for os. Det slår igennem til frelse for os mennesker. Og igennem det, der møder vi ham, som lever og har lovet at være midt i blandt os, når vi samles i hans navn, som vi også snart skal være det, for eksempel ved nadvånd. Og det gælder både her, og det gælder også i Kambodja. Lad os blive sammen. Herre Jesus, vi takker dig for, at du gav afkald på din guddomsværdighed og kom herned på jorden og for vores skyld iklædte dig syndig køds skikkelse og døde for os på Golgatas kors som vores bror og vores frelser. Herre, tak for, at vi kan se hen til dig, vores opstandne frelser, som nu sidder ved Guds højre hånd og har vundet frelsen for alle os mennesker. Her hjælp du os til at tage imod det. Her hjælp du os til at tro det. Her hjælp du os til at blive frelst ved det. Amen.